1. Victoria Larsen havde nået en imponerende position som leder af et internationalt logistikfirma i Aarhus. Hendes virksomhed, Nordlys Transport, stod for hurtige og pålidelige godstransporter over hele Europa, og kunderne var villige til at betale ekstra for hendes høje kvalitet og professionalisme. På en tidlig tirsdag morgen sad Victoria i sit elegante hjemmekontor i en charmerende villa i Risskov. Hun havde iført sig en stram, mørkeblå kjole med en diskret slids, der afslørede en elegant ankel, og på fødderne bar hun et par klassiske sorte stilleder. Hendes sølvfarvede armbånd glimtede i morgensolen, mens hun nippede til sin kaffe og gennemgik dagens planer. Telefonen ringede pludselig med et ukendt tysk nummer. Godmorgen, fru Larsen, lød en dyb, behagelig stemme. Jeg hedder Claus Møller fra Bavaria Logistik. Vi søger en pålidelig partner til en stor kontrakt, leverancer af specialudstyr fra München til København. Victoria mærkede straks spændingen stige. Bavaria Logistik var en af de største aktører i branchen, og et samarbejde kunne løfte Nordlys Transport til nye højder. Fortæl mig mere, svarede hun med en rolig, men bestemt stemme. Kontrakten lyder på 15 millioner kroner, 10 ture om måneden i et år. Men vi skal underskrive i dag. Vores tidligere partner trak sig i sidste øjeblik, og kunden har ikke tid til forsinkelser. Hendes hjerte hamrede. Dette var en chance, der kun kom én gang i livet. Okay, Claus, jeg kommer til møde på Hotel Voil om 2 timer. Victoria lagde røret på og rejste sig hurtigt, stadig iført sin kjole, men med et blik af beslutning i øjnene. Hun gik hen til det store, tunge pengeskab i hjørnet af kontoret. I det indbyggede rum lå 5 millioner kroner i kontanter, opsparet til en ny lagerbygning, men nu nødvendige som depositum for kontrakten. Hun åbnede skabet med en hurtig kode og trak pengene ud, da stemmen fra gangen fik hende til at stivne. Victoria, er du hjemme? Lød det. Det var hendes mand, Daniel, iført en afslappet skjorte og jeans, fulgt af hans mor, Else Christensen. Else så bleg og svag ud og holdt sig til dørkarmen. Mor har det ikke godt, sagde Daniel bekymret. Lægen sagde, hun skal hvile i dag og ikke køre nogen steder. Else nikkede svagt. Jeg bliver bare her, stille og roligt, sagde hun med en svag stemme. Victoria tvang et smil frem, men indeni vidste hun, at det ville blive et langt døgn. Daniel tog afsted til arbejde, og Else lagde sig i sofaen. Victoria pakkede sine dokumenter i en elegant lædermappe, men lod pengene blive i pengeskabet. Hun ville ikke tage risikoen endnu. I sin haste glemte hun at låse skabet helt. Hun greb sine nøgler, satte sin røde Audi A6 i gang og kørte mod kontoret, hvor hendes assistent, Henrik, allerede ventede. Henrik var en trofast medarbejder med et skarpt blik bag de tykke briller og altid klar med en joke. Hvis du skal køre rundt i den Audi, så husk at tænde for GPS'en, ellers ender du måske i Jylland i stedet for København. Victoria smilede svagt og svarede, bare rolig, Henrik, jeg har styr på det. På kontoret summede det af aktivitet. 10 medarbejdere jonglerede med ruter, chauffører og dokumenter. Victoria kastede sig over forberedelserne til mødet. Hun vidste, at i dag kunne ændre alt. Kort før middag satte hun sig i sin Audi igen med dokumenterne, klar til at mødes med Bavaria Logistik. Men en besked fra naboen, fru Thomsen, gav hende en isende fornemmelse. Victoria, jeg så en ældre kvinde bære en tung taske ud til din bil i morges. Var det ikke dig? Victoria standsede ved lyskrydset og tænkte, nej, det var ikke mig. Men hvem var det så? Hun skyndte sig hjem, kun for at opdage, at hendes bil ikke længere stod på sædvanligt sted. Pengeskabet i kontoret var let åbnet og pengene væk. Hun ringede forgæves til Daniel og Else Christensen. Telefonerne var slukket eller ude af rækkevidde. Panikken begyndte at snige sig. Indisk Henrik kom hastigt for at hjælpe, og sammen gik de i gang med at finde spor. Victoria følte, hvordan tilliden til familien langsomt smuldrede under hende. Hvem havde stjålet hendes livs opsparing, og hvorfor? 2. Victoria stod i sin stilfuld, mørkeblå kjole, der elegant fremhævede hendes slanke figur, mens hendes mørke hår var sat op i en lys knold, der blidt afslørede nakken. Hendes sorte stiletter klikkede mod trægulvet, da hun hastede rundt i huset. Selvom hun var klædt til forretningsmødet, var hendes blik fyldt med ægte bekymring og en snert af raseri. Den røde Audi S6, som hun med stolthed havde købt for egen fortjeneste, var væk sammen med 5 millioner kroner fra pengeskabet. Henrik, der havde taget sin jakke af og stod med rynket bryn, sagde med alvor i stemmen, fru Larsen, det her lugter ikke bare af tyveri. Det lugter af forræderi. Hvem ellers end en, der kender koden af huset, kan have haft adgang? Victoria nikkede. Min svigermor, Else Christensen, var her i morges. Hun sagde, hun havde det dårligt og blev hjemme.
Men nu er både hun og Daniel utilgængelige. Henrik trak på skuldrene. Måske de tog bilen sammen. Men hvorfor tage pengene? En pludselig idé ramte Victoria. Fru Thomsen, naboen, så en ældre kvinde bærer en tung taske ud til min bil i morges. Hun sagde, det var ikke mig, men gådefuldt nok lignede det ikke Daniel. Det passer med tidspunktet for forsvinden. Victoria greb sin telefon og ringede til sin mand på arbejdsnummeret. Ingen svar. Hun prøvede flere gange, stadig intet. Hun ringede til Else Christensens mobil, men fik kun en telefonsvarer. Hendes hjerte hamrede. Hun gik hastigt ind i stuen og kiggede på den store taske. Hendes sølvarmbånd fangede lyset, da hun rykkede på den for at skjule sin uro. Hun talte lavmælt til sig selv. Hvordan kunne hun? Tankerne fløj. Else Christensen, en dame med et ry for at være både dominerende og stædig, havde altid haft stærke meninger om, hvordan Victoria skulle opføre sig som hustru. Nu stod det klart, at der var mere bag facaden. Henrik kiggede på hende med et trøstende smil. Skal jeg køre dig til politistationen? Vi kan anmelde tyveriet og bilens forsvinden. Victoria tog en dyb indånding. Ja, det skal vi. Men først skal jeg prøve at ringe til Daniel en sidste gang. Hun trykkede nummeret igen. Denne gang gik det igennem. Hør, Daniel, hvor er du? Hvor er mor? Og min bil? Spurgte hun med en skarp stemme. Victoria, mor fik et ildebefindende. Jeg kørte hende til hospitalet, men hun ville ikke blive. Det var akut, men nu skulle alt være under kontrol, lød Daniels stemme usikker. Victoria kunne ikke skjule sin skepsis. Hvorfor kan jeg så ikke få fat i hende? Hvor er din mobil? Daniel tøvede. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke set hende siden hospitalet. Henrik rystede på hovedet. Det lyder som en dårlig undskyldning. Vi tager til hospitalet. De satte sig i Henriks bil og kørte mod Aarhus Universitetshospital, mens Victoria tænkte på Else Christensens forsvindelse, bilens væk, og de forsvundne millioner. Hendes tanker blev afbrudt, da Henrik brød tavsheden. Du ved, Victoria, jeg har altid sagt, at man aldrig skal undervurdere en svigermor. Men jeg havde aldrig troet, hun kunne stjæle en bil og dine sparepenge. Victoria sendte ham et skævt smil. Ja, det er vel det, der gør det så absurd. Man forventer ikke, at ens nærmeste kan gøre sådan. I hospitalets venteværelse udforskede de muligheden for, at Else Christensen var blevet indlagt, men personalet kunne ikke finde nogen patient med hendes navn. Victoria mærkede kulden brede sig i kroppen. Hvis hun ikke er her, hvor kan hun så være? Henrik klappede hende på skulderen. Vi må finde hende, Victoria. Og finde ud af, hvad hun har gang i. Victoria nikkede fast besluttet. Det er min bil, mine penge og min familie, der står på spil. Jeg skal have svar. Udenfor begyndte regndråber stille falde over Aarhus, gader, og Victoria følte, at stormen kun lige var ved at begynde. Regnen trummede mod ruden, da Victoria trådte ud af hospitalets hovedindgang. Hendes mørkebrune hår, som var sat løst op i en elegant knold, var nu lidt fugtigt og klæbet til nakken. Den mørkeblå kjole, der tidligere havde siddet perfekt, virkede nu lidt krøllet, og de sorte stilethæle var blevet dæmpet af det våde fortov. Hendes sølvarmbånd glimrede svagt i det grå lys, som en sidste rest af kontrol i en dag, der var ved at glide hende af hende. Henrik stod ved siden af hende med en dyb rynke i panden. Vi må forsøge at finde ud af, hvem Else har kontaktet. Måske har hun en veninde eller en bekendt, der kan hjælpe os. Victoria nikkede og trak sin smartphone op af den lille sorte taske, der hang over hendes skulder. Jeg talte med naboen, fru Thomsen. Hun nævnte, at Else bar en stor taske ud til min bil i formiddags, tung som et mindre pengeskab, sagde hun. Henrik løftede et øjenbryn. Det lyder ikke som en taske med strikketøj. Der er noget underligt ved det her. De satte sig i Henriks bil igen, og Victoria ringede til sin assistent, Henrik, der allerede havde sat GPS'en til politistationen. Henrik, kan du finde ud af, om Else har besøgt nogle butikker i dag? Måske et kreditkort eller et kamera kan afsløre noget. Henrik nikkede og tastede hurtigt på sin telefon. Jeg tjekker straks. Og jeg ringer til politiet for at høre, om de har modtaget anmeldelser om en rødt Audi A6, der er blevet set i området. Victoria sukkede og kiggede ud på de skinnende gader. Hun følte sig fanget i et mareridt, hvor alt, hvad hun havde bygget op, blev revet væk under hende. Pludselig ringede Henriks telefon. Victoria, du vil ikke tro det her, sagde han med et skævt smil, der forsøgte at bryde stemningen. Din svigermor blev set i det eksklusive shoppingcenter Magasin, gående rundt med flere store poser fra luksusbutikker. Og ja, der var en rød Audi parkeret lige udenfor.
Så hun har tydeligvis ikke så ondt, som hun påstod. Victoria mærkede, hvordan hendes hjerte hamrede, og en kold vrede bredte sig. Så hun tager min bil og mine penge for at shoppe. Har hun tænkt sig at købe en trøje til min vrede? Henrik grinede kort. Måske en til dig, der siger, hold dig væk fra min bil. De kørte mod shoppingcentret, og Victoria følte en mærkelig blanding af foragt og sorg. Hun ankom til parkeringspladsen og fik øje på den røde Audi, blank og skinnende, som om den stadig bar på hemmeligheder. Hun tog et dybt åndedrag og gik ind i centret iført sin kjole, der nu havde et par lette folder, og med blikket fastlåst på jagten efter sandheden. I en af de fashionable butikker stod Else Christensen, iført en elegant, dyb vinrød kjole, der smøg sig om hendes krop med en ynde, der skjulte få år på bagen. Hendes grå hår var sat i en perfekt frisure, og på fødderne havde hun et par høje, sorte læderstøvler, der gav hende et skarpt og næsten provokerende look. Hun bar en stor lædertaske med mærket Mulberry, og hendes smil var roligt og næsten triumferende. Victoria trådte nærmere og sagde med en fast stemme, Else, hvad laver du her? Hvor er mine penge? Hvorfor tog du min bil? Else vendte sig langsomt om og mødte Victorias blik med et iskoldt blik. Åh, Victoria. Du tager det alt for tungt. Det er jo bare familieøkonomi. Jeg gjorde, hvad der skulle til for at sikre, at vi ikke lever som fattige. Og din bil? Den er bare et transportmiddel. Du burde være glad for, at jeg passer på familien. Victoria følte en bølge af vrede og svigt skylle ind over sig. Familiens penge er ikke dine til at bruge, og du har stjålet fra mig. Jeg vil have svar og mine penge tilbage. Else lå lavmælt. Du er naiv, min kære. Familie er ikke bare blod. Familie handler om magt og kontrol. Og lige nu har jeg kontrollen. Victoria trak sig tilbage, mens Else vendte sig om og gik videre, som om hun ejede hele verden. Henrik kom til hendes side og sagde, det her bliver ikke nemt. Victoria nikkede, hendes øjne glimtede af beslutsomhed. Det er kun begyndelsen. I det øjeblik ringede Victorias telefon. Det var en ukendt nummer. Hun tog den op til øret, og en mandlig stemme sagde med en rolig, men dyster tone, fru Larsen, jeg ved, hvad din svigermor har gjort, og jeg kan hjælpe dig, men det kommer til en pris. Victoria frøs og kunne mærke, at hendes liv lige var blevet endnu mere kompliceret. 4. Victoria stod i den svage belysning fra gadelygterne uden for shoppingcentret. Hendes mørkeblå kjole klæbede let til hendes hud efter regnen, og den lille sorte klodsje i hånden føltes pludselig tungere end nogensinde. Hendes sorte stilethæle klikkede mod brostenene, mens hun forsøgte at samle tankerne efter den uventede telefonsamtale. Den anonyme stemme, der lovede hjælp mod en pris, havde plantet et frø af både håb og frygt i hende. Henrik, der havde fulgt hende tæt, brød tavsheden med et forsigtigt grin. Hvis det her udvikler sig til en film, så håber jeg, det bliver en thriller og ikke en dårlig komedie. Victoria trak på smilebåndet, men hendes øjne forblev skarpe. Jeg er ikke til grin, Henrik. Det her handler om min virksomhed, mit liv og min familie. De besluttede at mødes med manden bag opkaldet på en café i Latinerkvarteret, et sted med hyggelige små borde og duft af frisk brygget kaffe. Victoria ankom iført en mere afslappet, men stadig elegant outfit, en tætsiddende sort bluse med en dyb udskæring og en pensilskirt, der afslørede hendes stærke ben. Hendes læber var let rødmende, og et enkelt sølvkæde lå diskret om halsen. Henrik ventede allerede, hans ansigt præget af både spænding og bekymring. En mand i midten af 40'erne trådte ind, iført en mørk jakke og med et smil, der ikke nåede øjnene. Han præsenterede sig som Mads, en privatdetektiv med forbindelser i både politi og underverden. Fru Larsen, begyndte han lavmælt, din svigermor har ikke bare taget pengene og bilen. Hun har indgået aftaler med folk, der ikke er nemme at håndtere. De penge, hun tog, var ment til at betale en gæld, der kan få alvorlige konsekvenser. Victoria følte, hvordan en kold klump satte sig i maven. Gæld. Hvem skylder hun penge til? Mads lænede sig frem og sænkede stemmen yderligere. Der er tale om en lokal kriminel gruppe, som har presset hende. De har øjne og ører overalt, og de er ikke til at spøge med. Henrik hvæsede, så vi taler om mere end bare familiefejde. Det her kan blive farligt. Victoria tog en dyb indånding og samlede mod. Hvad kan vi gøre for at få pengene tilbage og redde min virksomhed? Mads rystede på hovedet. Det er ikke så enkelt. Jeg kan hjælpe med at spore pengene og bilen, men det kræver, at du samarbejder fuldt ud og er villig til at gå langt. Victoria kiggede på Henrik, der nikkede opmuntrende. Jeg vil gøre alt, hvad der skal til. Samtalen blev afbrudt, da Victorias telefon vibrerede. Et sms-besked lyste på skærmen.
Din svigermor er blevet set i Aarhus Havn, tæt på kajerne. Hun virker nervøs og ledsages af en ukendt mand. Victoria rejste sig hurtigt. Så er der kun én vej. Vi skal finde hende, før det går helt galt. Henrik greb sin jakke og grinede. Hvis vi overlever den her dag, skylder du mig en god middag. Victoria smilede, men hendes sind var fokuseret. Hun vidste, at denne jagt ville føre hende ind i mørke afkroge, hvor familiehemmeligheder og kriminalitet blandede sig i en farlig cocktail. Da de steg ud i den kølige aftenluft, kunne hun mærke, hvordan spændingen steg. Hvad ville hun finde ved havnen? Og ville hun overhovedet kunne stole på nogen? I det fjerne lød en båd, der lagde til kaj, og en skygge bevægede sig hastigt mellem containere. Victoria tog et skridt fremad, hendes hjerte hamrede, og en stemme i baghovedet hviskede, dette er kun begyndelsen. Pludselig oplyste lommelygter hulrummet, og en skarp stemme råbte, stop. Politiet. Victoria frøs til is. Mysteriet dykkede ned i mørket, og hendes liv var ved at blive vendt på hovedet. 5 Aarhus Havn lå badet i det koldskær fra gadelamperne, og tågen svævede lavt over vandet, som om den ville skjule alle hemmelighederne, der gemte sig i skyggerne. Victoria trådte forsigtigt mellem de store containere iført en tætsiddende, sort læderjakke over sin tidligere elegante kjole, nu delvis dækket af mørke jeans og robuste støvler. Hendes øjne var skarpe som en rovfugls, og på hendes håndled glimtede det sølvfarvede armbånd, der var blevet hendes ufravigelige følgesvend i denne stormfulde tid. Henrik fulgte tæt ved siden af, hans ansigt oplyst af lommelygten, som han holdt fast i, mens han lavede korte, hurtige glimt rundt i mørket. Jeg håber virkelig, det her ikke ender med, at vi falder over en flok søløver i stedet for din svigermor, hviskede han med et forsøg på at lette stemningen. Victoria trak på smilebåndet, men svaret var mere suk end en latter. Hvis Else havde noget at gøre med søløver, ville det nok være for at stjæle deres fisk og ikke mine penge. De bevægede sig videre. Den skikkelse pludselig trådte frem fra skyggerne, Else Christensen selv. Hun stod i en elegant, vinrød frakke, der gled ned til knæene, og med et par høje, sorte læderstøvler, som fik hende til at se både magtfuld og farlig ud. Hendes hår, om en gråt, var sat i en perfekt frisure, og hendes blik mødte Victorias med en blanding af afvisning og udfordring. Endelig fandt du mig, sagde Victoria med en kølig stemme. Hvorfor stjal du mine penge og min bil? Hvad er det, du skjuler? Else smilede skævt. Du forstår det ikke, Victoria. Jeg gør det her for familien. For vores overlevelse. Jeg er fanget i noget, der er større end dig og mig. Før Victoria kunne svare, dukkede en skygge op bag Else, en høj, bredskuldret mand med skarpe træk og mørke øjne. Han trådte frem, hans stemme dyb og truende. Det er bedst, du holder dig ude af det her, Victoria. Henrik greb Victorias arm og hviskede, det her lugter af trøbbel. Skal vi ringe til politiet? Victoria rystede på hovedet. Ikke endnu. Jeg vil høre, hvad Else har at sige. Else vendte sig mod manden og sagde lavt, det er retorisk. Vi må finde en måde at løse det her uden mere blod. Victoria trådte frem og sagde fast, det er slut med hemmeligheder. Du skylder mig og min virksomhed en forklaring og pengene tilbage. Else sukkede og så på Victoria med en blanding af træthed og stolthed. Jeg gjorde det for at redde os alle. Men jeg ser nu, at det kun har ødelagt mere. En pludselig lyd af sirener nærmede sig, og politibiler lyste op i havnen. Else og manden trak sig tilbage i skyggerne, men Victoria vidste, at denne aften kun havde åbnet døren til et endnu større mysterium. Henrik lagde en beroligende hånd på hendes skulder. Vi klarer det her sammen. Victoria så ud over havnen, hvor mørket igen begyndte at sluge skyggerne. Hun tog en dyb indånding og tænkte, det her er ikke slut. Det er kun begyndelsen på kampen for sandheden. En sms tikkede ind på hendes telefon med teksten, der er mere, du skal vide. Med mig i morgen ved lystbåde havnen klasse 20. Victoria kiggede op mod horisonten, hvor byen blinkede i mørket. Hendes blik var fast, og hendes stemme næsten en hvisken. Jeg er klar, mysteriet fortsætter. 6. Den følgende aften stod Victoria ved lystbådehavnen i Aarhus, omgivet af det bløde skær fra gadelygternes refleksion i det rolige vand. Hendes mørkeblå kjole var denne gang kombineret med en let uldfrakke, der fremhævede hendes slanke figur, og på fødderne bar hun et par elegante, men praktiske læderstøvler. Hendes sølvarmbånd glimtede diskret, mens hun kiggede ud over bølgerne og ventede. Henrik var ved hendes side, iført en mørk jakke og med mobiltelefonen klar til at optage enhver vigtig samtale. Det her sted er perfekt til hemmelige møder. Jeg håber bare, at vi ikke bliver mødt af en flok søløver igen, sagde han med et skævt smil. Victoria smilede svagt, men hendes blik var alvorligt. Vi skal være forsigtige. Det her kan ændre alt. Pludselig trådte en skikkelse frem fra skyggerne, en mand i midten af 40'erne med skarpe øjne og en rolig, men bestemt attitude. Han præsenterede sig som Jakob, en tidligere insider i den kriminelle gruppe,
der havde presset Else Christensen. Jeg kan hjælpe jer, sagde han lavmælt. Men det indebærer risiko. Vil I virkelig vide sandheden? Victoria nikkede. Ja. For både min families og virksomhedens skyld, Jakob forklarede, hvordan Else var blevet fanget i en ondskabsfuld spiral af gæld og trusler, og hvordan pengene var blevet brugt til at betale af på en farlig kreditor. Han fortalte også om en større plan for at komme ud af dette mareridt, en plan, der krævede mod og snarrådighed, men I må ikke stole på nogen, advarede Jakob. Der er folk, der vil gøre alt for at stoppe jer, Henrik rystede på hovedet. Vi har allerede lært, at familiehemmeligheder kan være farligere end nogen fjende. Victoria tog Jakobs forslag til sig, og sammen begyndte de at lægge en strategi for at få pengene tilbage og rydde op i det rod, Else havde efterladt. Da mødet sluttede, stod Victoria alene og kiggede ud over havet. En kold vind blæste, og hun følte, hvordan ansvaret voksede på hendes skuldre. Men hun var fast besluttet på at kæmpe videre. Hun trak sin frakke tættere om sig og tænkte, dette er mere end bare en kamp om penge. Det er kampen for retfærdighed og for min fremtid. I det fjerne blafrede et flag på en båd, og en stemme i hendes sind hviskede, sandheden kommer altid frem, men til hvilken pris? Mysteriet dykkede dybere, og Victorias rejse var langt fra slut. 7. Den følgende morgen sad Victoria i sit kontor i Aarhus, pulserende centrum. Solens stråler dansede gennem de store vinduer og kastede mønstre på det mørke træbord, hvor dokumenter og en åben bærbar lå spredt ud. Hun var iført en figursyet, cremefarvet bluse med en elegant ærmeløs jakke over, og hendes mørke hår faldt blødt ned over skuldrene. På håndledet glimtede stadig det sølvfarvede armbånd, som var blevet hendes symbol på styrke og beslutsomhed. Henrik kom ind med en kop kaffe og et bekymret blik. Victoria, jeg har gennemgået de regnskaber, vi fik fra Jakob. Der er mærkelige overførsler og kontakter, som ikke umiddelbart giver mening. Victoria tog en tår af kaffen og kiggede op med et skarpt blik. Det er som om, nogen har forsøgt at skjule sporene. Men jeg er ikke den, der giver op lidt. Hun gik hen til vinduet og kiggede ud over byens tage. Jeg vil have fuld adgang til alle bankkonti og bilernes GPS-spor. Hvis der er en vej tilbage til pengene, vil jeg finde den. Henrik nikkede og begyndte straks at arbejde. Jeg har også talt med en IT-specialist, der kan hjælpe med at hacke sig ind i de skjulte konti og mails. Men det bliver ikke let, det her er professionelt. Victoria smilede svagt. Så det er en kamp mellem ligeværdige modstandere. Jeg elsker det, pludselig ringede telefonen. Det var en anonym stemme, der advarede, stop med din efterforskning, Victoria. Ellers vil det få konsekvenser, du ikke kan forestille dig. Victoria lagde røret på og vendte sig mod Henrik. De er bange for, hvad vi finder. Henrik trak på skuldrene. Det betyder bare, at vi er på rette spor. Victoria rejste sig og gik hen til sit skrivebord. Hun tog sin røde læbestift frem og påførte den med beslutsomhed. Jeg vil ikke lade frygt styre mit liv. Det her er min kamp, og jeg vil vinde. Henrik smilte og sagde, du er en rigtig kriger, Victoria. Ud af vinduet kunne Victoria skimte Aarhus Domkirke, der stod som et symbol på styrke og tro. Hun sagde stille til sig selv, sandheden skal frem. Uanset hvad det koster, på dette tidspunkt var det klart, at kampen ikke kun handlede om penge, men om tillid, magt og familiehemmeligheder, der truede med at splitte alt af. En ny dag begyndte, og Victoria var klar til at møde den med åbne øjne og et mod, der kunne flytte bjerge. Mysteriet trak hende dybere ind i en verden, hvor intet var som det så ud til, og hvor hver nye opdagelse var en brik i et farligt spil. 8. Senere på eftermiddagen gik Victoria langs de smalle gader i Aarhus, Latinerkvarter, iført en tætsiddende, mørkegrøn kjole med en diskret udskæring, der elegant afslørede hendes skuldre. Hendes sorte, spidse sko klikkede mod brostenene, og den lette duft af jasmin fra hendes parfume blandede sig med byens livlige atmosfære. Hendes sølvarmbånd glimrede blidt, mens hun holdt fast i sin lædertaske med en fast hånd, klar til enhver udfordring. Henrik gik ved hendes side, stadig iført sin klassiske jakke og med en bærbar computer i hånden. Jeg har fået fat i nogle e-mails, der tyder på, at Else havde kontakt med en ukendt tredjepart. Det er sandsynligvis her, pengene er forsvundet hen. Victoria kiggede op fra sin telefon med et skarpt blik. Send mig alt, hvad du har. Vi må finde ud af, hvem hun samarbejdede med. De satte sig på en café, og Henrik begyndte at gennemgå de krypterede beskeder. Der er en kode her, sagde han og pegede på skærmen. Det ligner en adresse i et gammelt lagerhus ved havnen. Victoria smilede svagt. Så ved vi, hvor vi skal hen næste gang. Da de ankom til lagerhuset, var det næsten skjult bag graffiti og nedslidte containere. Døren knirkede,
da Victoria skubbede den op, og en kold, fugtig luft strømmede ud. Indenfor var det mørkt og sparsomt oplyst af enkelte loftslamper. Pludselig hørte de en lyd bag en bunker af kasser. Victoria trak Henrik med sig, og de nærmede sig forsigtigt. Ud af skyggerne trådte en yngre kvinde med skarpe træk og hår sat op i en stram knold. Hun bar en sort læderjakke og jeans, og hendes øjne glimtede af både frygt og beslutsomhed. Jeg hedder Sofie, sagde hun lavmælt. Jeg kender sandheden om Else og pengene. Victoria så på hende og sagde fast, vi vil høre alt. Hjælp os med at få retfærdighed. Sofie nikkede og begyndte at fortælle sin historie om pres, trusler og hemmelige aftaler, der havde ført Else på afveje. Hun afslørede også, at pengene ikke kun var forsvundet, men blevet delt mellem flere personer, som nu var ude efter mere. Victoria mærkede en blanding af lettelse og frygt. Lethed over at finde en allieret, frygt for, hvad der endnu ikke var afsløret. Vi må handle hurtigt, sagde Henrik. Hvis de finder ud af, at vi ved noget, er vi i fare. Victoria tog sin taske og gik mod døren. Hendes stemme var beslutsom. Det her er langt fra slut. Vi må redde det, der kan reddes, og afsløre sandheden. Udenfor begyndte aftenen at falde på, og byens lys blinkede som stjerner i mørket. Victoria vidste, at hun var trådt ind i et spil, hvor alle træk kunne være skæbnesvanger. En ny gåde lå og ventede på hende, og hun var mere end parat til at tage kampen op. 9. Natten sænkede sig over Aarhus, og Victoria sad alene i sit kontor med udsigt over byens oplyste tage. Hendes mørke hår var løst og faldt blødt omkring hendes skuldre, og den sorte bluse, hun havde skiftet til, fremhævede hendes udstråling af styrke og beslutsomhed. På bordet foran hende lå dokumenter, noter og billeder fra lagerhuset, mens hendes sølvarmbånd glimtede diskret i det svage lys fra skrivebordslampen. Telefonen vibrerede pludselig. Det var en sms. Pas på, nogen følger efter dig. Hun mærkede et sug i maven, men nægtede eller frygten tage overhånd. Henrik kom ind med en kop te og et alvorligt blik. Victoria, jeg har tjekket sikkerhedskameraerne nær dit hjem og kontor. Der har været bevægelser af mistænkelige personer. Det er ikke bare en trussel, det er en advarsel. Victoria tog en dyb indånding og sagde roligt, så længe jeg står op, kan de ikke knække mig. Vi skal være 2 skridt foran dem. De besluttede at øge sikkerheden og kontakte politiet, men Victoria vidste, at kampen var blevet personlig. Hendes sølvarmbånd følte som et skjold, mens hun planlagde næste skridt. Hun gik tilbage til sin computer og læste Sofies notater igen. Flere navne, flere forbindelser til den kriminelle underverden, og en uventet forbindelse til en af Victorias gamle forretningspartnerne. Det her går dybere, end jeg troede, mumlede Victoria, mens hun tændte for sin tablet og begyndte at lave en tidslinje over begivenhederne. Midt i arbejdet ringede døren pludselig, og en konvolut blev smidt ind på bordet uden et ord. Victoria åbnede den og fandt et billede af hende selv, taget fra afstand, mens hun gik ind i lagerhuset. Hendes hjerte hamrede, men hun skjulte det bag en beslutsom mine. De prøver at skræmme mig, sagde hun. Men jeg giver ikke op, Henrik nikkede. Vi finder ud af, hvem der står bag det her, og vi slår tilbage. Victoria rejste sig, gik hen til vinduet og kiggede ud over byen, der aldrig sov. Hun vidste, at vejen frem er farlig, men også at sandheden var værd at kæmpe for. Det her er min kamp, tænkte hun. Og jeg vil ikke lade nogen tage den fra mig. Mysteriet tætner, og kampen for retfærdighed når nye højder. Men hvor langt er Victoria villig til at gå for at få sandheden frem? Svaret gemmer sig lige om hjørnet. 10. Det var en kold, stille aften i Aarhus, da Victoria igen stod foran det store glasvindue i sit kontor på den 22. etage. Byens lys blinkede som millioner af små stjerner, men hendes blik var mørkt og fokuseret. Hendes kjole var nu en elegant, mørkeblå silkekjole med en diskret slids, der afslørede hendes lange ben, og de sorte stilethæle gav hende et selvsikkert skridt. På håndledet lå sølvarmbåndet som et symbol på styrke og overlevelse. Henrik kom ind med en mappe under armen og et alvorligt udtryk. Victoria, vi har fået en ny oplysning. Politiet har fundet en kvinde, der kan være koblet til sagen. Hun ligger på sygehuset efter en ulykke, og hun nægter at tale. Victoria tog mappen og bladrede hurtigt igennem dokumenterne. Billeder, rapporter og et foto af en kvinde, der lignede Sofie, hendes nye allierede. Det her kan ændre alt. Men hvorfor nægter hun at tale? Pludselig ringede telefonen. Victoria tog den op til øret, og en stemme, dæmpet men bestemt, sagde, hvis du virkelig vil have sandheden, så mød mig ved den gamle havnekaj i Naturvidenskabelig. Kom alene. Efter at have lagt røret på, vendte hun sig mod Henrik. Det er tid til at møde den, der trækker i trådene. Senere samme nat, iført en sort jakke over sin kjole og med håret sat op i en løs knold, gik Victoria langsomt mod havnekajen.
Månen kastede sølvglimt på vandet, og den kølige luft fyldte hendes lunger. Hendes stilethælde klikkede mod de fugtige træplanker, mens hun holdt øje med skyggerne. Pludselig trådte en skikkelse frem, en mand med en dyb, rolig stemme. Victoria Larsen, sagde han. Du har kæmpet hårdt for sandheden. Victoria mødte hans blik uden frygt. Jeg vil vide alt. Hvem har manipuleret med min familie og mit liv? Manden smilede trist. Det er kun begyndelsen. Sandheden er langt mere kompleks, end du tror. Men jeg kan hjælpe dig med at afsløre den, hvis du er villig til at betale prisen. Victoria tog et skridt frem og sagde fast, jeg er klar. Lad os få det overstået. I det fjerne hørte skibsklokker og bølgerne sagte skvulpen. En ny æra i Victorias liv begyndte, hvor hemmeligheder blev bragt frem i lyset, og hvor retfærdighed skulle sejre, uanset konsekvenserne. Mysteriet slutter ikke her. Snart vil alle brækkerne falde på plads, og sandheden vil blive afsløret, men til hvilken pris? Fortællingen fortsætter.